Hej og velkommen til PHP tutorial nummer 20 her på nemprogrammering.dk. Mit navn er Kim Wienberg, og jeg vil i den her video vise dig, hvordan du kan lave et upload script i PHP. Og jeg vil igennem videoen forklare lidt, hvad tingene gør. Det er simpelt, og der er selvfølgelig nogle ting, du skal lave anderledes, hvis du skal lægge det ud på din egen server, som er online. Og det vil jeg forklare, hvilke ting det er og hvorfor. Vi starter med at åbne vores program til programmering. Her har vi en HTML-formular. Der er nogle forskelle fra de normale HTML-formularer, du laver. En forskel er, at vi har en input, som er en type file, i stedet for normal tekst eller password. Det er en file. Jeg kalder den filet. Så selve formularen, den har også en lidt anden ting her. Enctype er lige med multipart skråstreg form bindestreg data. Den skal man have, når man uploader filer med PHP. Altså, du kan simpelthen ikke modtage filen i PHP, så virker det ikke. Så den skal du huske. Det er det, vi egentlig har på den første del, og det er nemt nok. Så til upload-delen, der går vi i gang her. Det vi skal starte med, det vi skal først finde ud af, hvilken filtype det er, vi har uploadet. Jeg vælger kun, at man kan bruge JPG, eller JPEG og GIF. Det kommer lidt problematisk. Det ser meget underligt ud, når man laver det. Og jeg skal nok forklare, hvad det gør. Der, og så skal vi have en sådan en der. Og files. Fil 1. Og læg mærke til, at jeg skriver size her. Mindre end 20.000. To afslutninger. Og vi skal have tre start. Sådan der. Det her det vil for næsten alle nye programmører se meget, meget, meget besværligt ud. Så fortæller bare, hvad de her gør, og så kan du selv sidde dig med, hvordan det fungerer, sådan nogle ting. Der er en masse parenteser, der gør det mere forvirrende, end det egentlig er. Filer, fil 1, typen er lige med billede-gif, og så det laver vi en til, hvor det er JPEG. Så hvis billedet enten er JPEG eller GIF, og filstørrelsen er under 20.000, så skal den fortsætte. Hvis filtypen er image-gif eller jpg, og filstørrelsen er under 20.000. Det vil sige 20 kilobyte, hvis vi skal dividere med 1024. Det fortæller jeg lige bagefter. Og så skal vi finde ud af, om der er en fejl. If files fil 1 error er over 0, vil vi godt have, at den skal fortælle os fejlen. Hvis der er en fejl, så vis den. Sådan der. Og hvis der ikke er en fejl, så skal vi gerne fortsætte til uploaden. Og vi har en mappe kaldet upload, som vi godt vil have uploadet vores filer til. Vi tjekker først, om filen eksisterer. If file
exists. There, upload, there. Files, affiliates, name. Hvis filen eksisterer, skriver vi allerede upload. Og hvis den ikke gør, så fortsætter vi. Det er den del nu, der faktisk laver uploaden. Det den gør, når du uploader, så overfører den til serveren og laver en midlertidig fil. Den fil skal vi først hente nu. Gør man med en move, uploaden, file, filnavn og destination. Filnavnet er files, affiliates. Læg så mærke til her, at jeg ikke bruger name. Jeg bruger tmp-name. Og destinationen, det er upload. Skråstreg. Files, affiliates, name. Afslut. Og der. Echo. Uploader til upload skrådstræk sådan der. Og trænet. Kigger vi det her. Hvis filtypen ikke er det, vi vil have den til, så vil vi godt have den til at skrive, at den forkerte filtype. Vi gemmer og går ind og kigger på det. Upload form PHP. Som du kan se, her har vi en fil, gennemse og send. Klikker på den og trykker send. Upload til, bla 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 bla. Vi kigger lige på billedet, så det faktisk eksisterer. Og det gør det. Nu prøver vi lige med et billede, som jeg ved ikke virker. Et PNG. Forkerte filtype. Jeg vil lige hurtigt gå igennem, hvad det egentlig er, det hele gør. Hvis fil 1 type er lige med image-gif, eller det er jpeg, og filens størrelse er under 1000, eller omregnet til 0,97 kilobyte, så skal den fortsætte, og så skal den tjekke for om der er fejl. Hvis der er fejl, så skal den fortælle, hvilken fejl det er. Hvis der ikke er nogen fejl, så skal den fortsætte med at tjekke, om filen eksisterer. Og hvis filen ikke eksisterer, så skal den uploade på den måde, vi egentlig ønsker, den skal gøre det. Fordi når du uploader, så er det, som jeg sagde, der er en TMP-fil, så teknisk set er den uploadet, men når vi snakker upload, så er det ikke det, vi mener. Vi mener, at den skal lægge filerne på serveren, så vi kan se den, ligesom alle andre filer på serveren. Det gør vi med en move, upload file, se filen, og vælger dens destination, og så skriver vi,
hvor den er uploadet til. Og hvis typen eller størrelsen var helt forkert, så skriver du forkert filtype. Det er faktisk det. Jeg håber, jeg har fået det forklaret godt nok til dig i den her video, fordi at, det er et meget svært emne, som jeg begynder at lave en upload-formular. Det er nemt, at jeg kan gå ind og kopiere andres, hvad de har lavet, men forstå, hvordan den virker, og forstå, hvordan man kan lave det. Det er det, der er svært. Men jeg håber, det er godt. Har du spørgsmål, kommentarer eller brug for noget hjælp med noget andet webudvikling, så synes jeg, du skal gå ind på nemprogrammering.dk. Alle filer, jeg har lavet i den her video, kan du hente inde på siden også. Ha' en rigtig god dag.